Johan, skal du fortælle, hvad du har gang i? Ja, jeg er ved at lave en form for gelatine, som hugger vandmelon over. Men vi skal bare have nogle bedre ventiler, så det kan ikke hugge vandmelon over, endnu vi starter med gulerødder. Okay, men hvordan har du lavet den? Jeg har taget noget træ, sædet ud og sætte det hele sammen, for jeg har fået fat i sådan en der. Men hvad er det for et system, du har heroppe? Så bare lavet sådan en kontrolpanel her, og så hvor der er nødstop her, og så er der... Den er altid oppe, og så når du trykker på en knap, så hugger den ned. Okay. It's hardcore! Skal vi prøve det? Okay, må jeg lige prøve den? Jeg har den væk. Det er ikke værd at putte din hånd ind under. Ja, er du klar? Ja. Jeg trykker den 3. Så stille og roligt igen.